Hej, det er Damien Miles beskrivelse. Mine konkurrenter. Jeg kommer til at sælge print til kopper og print til plakater, og muligvis også billeder til bøger. Så, og der fandt jeg så Vistaprint og Billedbutikken, som der er de to, der er mine konkurrenter mod print. Og så er der Fortrolige, som der er mere en konkurrent mod mit portal. Og så er der Fotograf Asmuld og portrætfotografen. De er mere selvstændige fotografer, som der vil være en konkurrent, hvis der var socialt mig selv som fotograf. Leverandører, der har jeg laserprint og amatørfotografer. Amatørfotograferne kommer til at indlevere billeder til selve portalen, og laserprint kommer til at være dem, der står for selve printet til kopper, plakater, bøger. Ja, det er jo en nærmiljø. Fjernmiljø, der har jeg teknologi. Teknologi er en stor del til forhold til selve min hjemmeside, fordi det er jo en hjemmeside. Og så samtidig de kameraer, som der bliver brugt, at der er stor forskel på kvalitet af de ting, der kommer ind af selve billederne. Der er eksempelvis kvalitet for, hvis det er et kamera, spejlflex eller et telefon. Så der kan også være nogle problemer derimellem. Eller hvis der er nogle problemer med selve hjemmesiden. Økonomi. Altså det første, som folk nok ikke vil købe, er billeder, hvis de har lavet økonomi. De går nok mere efter mad og drikke. Så jeg får sikkert ikke solgt specielt meget, hvis det er, at folk har lavet indtægt. Og det ikke går op i selve billeder. Det er jo en pretty snæver. Ja. Lovgivning. Selve billederne skal overholde dansk lovgivning, plus at der skal ikke være nogen seksuelle billeder. De billeder, der kommer ind på selve portalen, kigger igennem, og skal overholde selve reglerne for selve hjemmesiden. Kultur, sociale medier og events er også en forholdsvis stor del af det. Sociale medier har ændret sådan, selve billedet, hvordan billeder bliver taget. Det er mere selfies og billeder af mad, og meget sådan selvtaget billeder. Det går meget op dem selv. Det kan også være en stor del af selve min business, er at tage billeder til profilbilledet, eller andre den stil. Leverandører, det var laserprint og amatørfotograferne. Laserprint står for bøger med print, kopper med print, plakater med udvalgte billeder. Og amatørfotograferne står for udstyr. Eksempelvis hvis jeg har en lille idé om, at det skal være lidt som den blå avis, hvor de kan lægge fotoudstyr ind, og så kan lave en byttehandel, eller de kan blive solgt, brugt. Plus de skal også levere billederne til selve portalen. Her er der en konkurrentanalyse, fotografgalleri, og det er min portal. Og der fandt jeg kun fortrolige. Kvaliteten på billederne var ikke specielt høje, og det samme prisen var også specielt lav. Det var ikke specielt god kvalitet. Og der vil jeg selvfølgelig være meget højere i kvaliteten, fordi jeg synes, at det skal være ordentlig kvalitet, de får ud af, det skal være kvalitet, de skal købe. Og så fotograf, det er mig selv, hvis jeg ser mig selv som fotograf. Og der fandt jeg fotograf Asmuld og portrætfotografen. Det er mere selvstændige butikker, hvor det kunderne kommer ud i butikkerne, og så tager de billederne af dem. Det er også muligvis, det er sådan rigtigt det jeg vil. Jeg vil mere ud til events, at blive hyret af folk. De var mere, fotografer til studie. Men jeg vil mere gerne ud og til events og blive hyret af folk som bryllupper, hvad det nu end skulle være. Koncerter. Så har jeg kundeanalyse med print. Det var Vistaprint og Billedbutikken. Billedbutikken er en butik, hvor at kvaliteten er meget, meget lav, og prisen var også meget, meget lav. Så det var ikke specielt godt lavet. Og der vil jeg selv have højere kvalitet og højere pris. Og printet med Vistaprint, det var, hvad jeg så derinde, jeg var inde på Trustpilot,
Og der var der rimelig gode anmeldelser også. Så jeg stoler på, at det var noget godt, de laver. Plus at min forretning, jeg arbejder i, der arbejder vi også sammen med Vistaprint. Det er min markedsbeskrivelse, og der havde jeg et spørgsmål om, hvor gamle personerne var. Og det var besvaret, der var 31. Mellem 10 til 19, der var 20%. Mellem 20 til 30, der var 60%. Og mellem over til 40 til 70, der var 10%. Og så spurgte jeg dem, om de tager billeder i deres fritid. Der var 10%, der sagde, at de aldrig nogensinde tog billeder. 35, der sagde, at de ville tage billeder kun til Facebook. Det var også en stor del af sociale medier, det er at tage billeder. Og så var der 55%, der sagde, at de gør det på en regulær basis. Det vil sige, at de tager billeder sådan mindst en gang i ugen. Og så spurgte jeg, hvad de tog billeder med. De fleste af dem sagde, at det var smartphone. Og det var også meget nemt at komme til. Man har den altid på sig, og det er meget nemt at tage billeder med dem. Billederne bliver måske bare ikke de bedste, men det er meget nemt at gøre det. Det var 65%. 55%, sorry. Og så var der 40%, der sagde, at de spurgte Fast File Effects. Det var egentlig mere, end jeg regnede med, men ja. Og så er der en lille ting her, der hedder systemkamera. Der var en, der svarede på det. Kunne du finde på at hyre en fotograf? 35 sagde ja. Så var der 30, der sagde nej. Og så var der, det var egentlig meget lige. 35, der sagde kun til events. Cirka. Og så spurgte jeg, om de havde lyst til at betale for en fotograf, professionel fotograf. Og der var 10%, der sagde, at de ikke ville betale for det. Der var 40, der sagde, at de ville betale mellem 100 og 500. Og 43, der sagde, at de ville betale mere end 600. Sprang lige over 40 eller lort. 2 sekunder. Sådan der. Og så spurgte jeg dem, om de kunne finde på at købe billeder på nettet. Der var 30, der sagde ja, og 70, der sagde nej. Det er jo egentlig en meget god ting at finde ud af, til forhold til det, nok det min forretning handler allermest om, det er at sælge billeder på nettet. Så der var egentlig rimelig mange, der sagde nej, og det var lidt ærgerligt, men der er stadig 30%, der siger ja. Det var det.